svinget hele dag. Mor og far og fik kigget ham over nat og dag. Når mørkt og trist på Tillys fest, han savner lidt magi. Og pludselig er hans fisk på spil, det han vil, for de er nemlig de er... Mr. Lamse, what will your pleasure be? Let me take your order, jot it down. You ain't never been like me. One more scummy ghost, any crap, this is that sandwich. Can you stop my show it? Fee-hooder, hoops, fee-hooder. And it's good, young man, good.